Nej, på toppen. Lige have min målebånd inden du kommer op. Hvor fanden det henne? Vi er lige ved at trykstykke vores nye fjerde her. Klokken er lort. Men med stedighed så lykkes det vist godt nok. Så jeg går bagud, står den lige eller forud? Eller... Hvis du går bagud ind og kigger, hva'? Ja. Lige. Ja, det er meget tæt på i hvert fald. Jeg prøver bare 1 centimeter. Ja, per 100 kilo. På 100 kilo.